Fravænning er en kompleks situation, som kræver ekstra bevågenhed. Grisen har nogle livsvilkår, som vi skal agere ud fra, når vi sammensætter fodret. Grisens immunsystem er under udvikling, og særligt omkring fravænning har vi et lavpunkt, som kræver, at vi har fokus på, hvordan vi understøtter immunsystemet og dets udvikling bedst muligt. Derudover er grisens mikrobiota i mave-tarmsystemet stadig ikke stabiliseret. Der går noget tid ind i smågriselivet, før vi har en stabil balance i mave-tarm-mikroberne. Derfor er det vigtigt med vores råvarevalg, at vi vælger råvarer, der understøtter udviklingen og stabiliseringen af mikrobiotaen. Den gode fravænning starter allerede i farestalden, inden vi fravænner grisen. Derfor er valget af kvalitetsråvarer vigtigt at tage allerede inden selve fravænningsprocessen starter. Det er vigtigt at tilvænne grisen til faste foderkomponenter frem for mælk. Det er også vigtigt, at der er noget genkendelighed, når grisen bliver fravænnet, sådan at vi har lettere ved at få den til at æde i fravænningsstalden. Det er vigtigt at vælge let fordøjelige proteinkilder. Animalske proteinkilder har en høj fordøjelighed og en god smagbarhed for grisen. Vi anbefaler blodplasma, som har en god aminosyreprofil og har en god smag for grisen. Fiskemel er også en god proteinkilde. Den smager godt og har en god aminosyreprofil. Derudover er mælkeproteiner rigtig gode at have i de første blandinger, fordi at det er genkendeligt for grisen, både lugten, men også fordøjeligheden og genkendeligheden i mave-tarmsystemet. Når man vælger vegetabilske råvarer som en del af foderrationen, så er det vigtigt, særligt i de første blandinger, at man vælger de raffinerede typer med et lavt indhold af ANF. Sojaproteinkoncentrat og kartoffelproteinkoncentrat har gode aminosyresammensætninger, der passer rigtig godt til grisen og supplerer de andre råvarer i foderrationen. Overordnet set er det en god idé at vælge en bred palette af proteinkilder som en del af sammensætningen, fordi at det giver det bedste understøttelse af grisens udvikling og grisens mave-tarmsystem. I besætninger, hvor grise har en tendens til diarré, så kan det være en mulighed at reducere indholdet af råprotein i de første blandinger. Det har dog en konsekvens, at man kan få en faldende tilvækst hos grisene, og i yderste tilfælde se en adfærdsændring i form af halebid og øresut. Det er dog vigtigt, at hvis man kører med lavprotein blandinger til smågrisene, at man altid sikrer, at aminosyreprofilen er overholdt. Som en del af sammensætningen af et foder til fravænning, så anbefaler vi, at man anvender tilsætningsstoffer, som f.eks. syre, der medvirker til at kontrollere mikrobiotaen i tarmen. Derudover anbefaler vi også, at man bruger probiotika, som er mælkesyreproducerende bakterier, der understøtter miljøet i tarmen for de gode bakterier, som vi ønsker at have, samtidig med, at det undertrykker de uønskede bakterier, som er en udfordring for den nyfravænede gris. En ikke uvæsentlig del af fodret skal bestå af vitaminer og mineraler. Vitaminer og mineraler de understøtter en lang række processer og enzymsystemer i kroppen, der medvirker til den generelle udvikling af hele grisen, immunsystemet og funktionaliteten. En overvejelse kan være at vælge et ekstra skånsomt færdigfoder som startfoder til din grise. Det kan bestå af varmebehandlet hvede og varmebehandlet majs, som er ekstra skånsomt, fordi det har en højere fordøjelighed, og det har også et lavere bakterie- og svampepres. Overordnet set, når man sammensætter et godt foder til fravænning, så skal der være fokus på kvalitetsråvarer og tilsætningsstoffer, der svarer til grisens udviklingsniveau og behov. Derudover er det vigtigt at vælge en foderstrategi, der passer til besætningens mål, behov og eventuelt udfordringer, der måtte være. En god fodringsstrategi for fravænning kan ikke stå alene. Den bør altid understøttes af hygiejne, rigtig management, en overvejelse omkring sygdomsniveauet i stalden. Så kommer man bedst i mål med fravænningen.